den du selv under, den du var alene. Ej! Pas på at mis! Pas på at mis! Han skal nok føle sig selv. Ej! Vil I glæde, så bliver det Nej, Freja, kom her! Ja, du skal holde den, Line. Hvad? Ja, det kan du kun op bagefter. Ja, jeg skal pæle væk. Skal vi prøve? Skal vi lige prøve? Er der nogen, der filmer, eller hvad? Det ligger Line her. Film dagen. Nej. Han ligner en kamelmand. Det gør han. Han ligner en kamelmand. Op i røv! Vil du også? Hold lige vent til de er færdige med dem der. Kan han ikke have noget mere vand først? Ja, det er jo også det, du helt derfra. Ej, kæmpe kanaler. Er der mere i, tror jeg? I ekspressionismen. Ja, så er det. Jeg skal bare ved med at gå ned ud af den der. Hvor nu, Line? Det er tegl af den der 30. Line? Det siger du lige, vel? Det kan ikke passe, mand. Åh!